21 og 22 der i 37. Det er Frederik Ekstrøm, der battler med Benny Høgh. Der var lige en lille parkering. Midt på en lang side. Vi er klar i den junge. Ekspert 6 år under. Vi giver sig ikke. Frederik Ekstrøm, der var det i hvert fald. Det er en god førende på før. Vi er med igen. Det betyder nu, at vi har en anden mand i front her, og det er med nummer 40. Det er August Hansen Sori, mine damer og herrer. I et stort hånd til August. Han tager den her i 37. Og så har vi Sander Høgh Roskilde. Stadig på 2 år, der bliver bandet hårdt. Daniel på Køge kommer indenom, og Daniel på Køge tager anslaget. Mathilde Christensen kalder for vores første plads her.